Nu skal du se. Det, jeg vil vise jer her, det er det, der hedder en MFS-skabelon. Og det står for multifræseskabelon. Det er fordi, at os, der fræser med fræseskabeloner, vi har alle sammen det der brugt tid på at lave en skabelon. Og så har man en trofævæg derhjemme på værkstedet, hvor der er fyldt med søm og skruer på, hvor vi hænger fræseskabelonen op. Og så håber vi på, at vi kommer til at bruge den igen, for så sparer vi tid og penge. Det er bare ikke altid, det er sådan, det kan lade sig gøre. Men den her skabelon, vi har her, den kan du lynhurtigt sætte op. Alt efter størrelser, former osv. Så det, jeg vil vise jer, det er, hvad der er med i pakken, når man kører en sæt-version i den, der hedder MFS 400. Vi har også en, der hedder 700, så det er bare lidt andre skinner. Men indholdet og funktionerne er det samme. Hvis vi kigger på indholdet, så er der ligesom to par aluminiumskinner. Altså dem, jeg har her i 400-sættet. Der er to 400-skinner, og der er to 200-skinner. Så er der ligesom den her hul i, hvor der er til en kopiring, det er, når vi skal lave cirkelslag. Og den her, der passer til, det er den, man sætter i center, og der er sådan en kuglelejefunktion på. Så er der en puk, eller hvad man skal sige, fræsepuk, og den skal jeg nok vise jer, hvordan den virker senere. Der står nogle tal på, 24, 27, 30 og 40. Det passer med størrelsen på kopiringen. Og det vil sige, at det passer ned over her. Det kommer vi også til at forklare. Så er der de her to. Og det er, hvis man nu skal fræse gentagende fræsninger, så lad os nu sige, at det var for eksempel, du skulle fræse trin ind i en ligeløbstrappe, så kan du sætte dem her op som anslag på din fræseskabelon, sådan så du bare kan forskyde den hele tiden, som i, for eksempel på en trappe. Og der er ligesom et lille fif og trick. Skal se, man tager skruetrækkeren, fordi den passer til alle de her skruer. Den følger også med. Og så tager man den og kobler dem sammen i par. Og det man gør, det er, at man skal sørge for, at der er ligesom en lineal eller et målbånd her på indersiden, de skal ligesom være ind mod centrum. Så det, man gør først, det er, at man løsner den her skrue her. Kan se, den passer ind på her. Så løsner man den her. Indtil den er sådan løs nok. Kører den ind over her. Og så samler den ind i. Og det, man så ligesom gør, det nemmeste, det er, hvis du sørger for, at de her to, de er glatte med hinanden, så samler man den sådan her. Og så har man ligesom et L. Det gør man også med den her over, så den løsner jeg. Sørg for, at den går ind i her igen i sporet. Peger nedad. Sørg for, at de er glatte med hinanden. Og spænder den sammen. Det er forholdsvis enkelt at gøre. Det, der bliver udfordringen nu, det er, at nu skal den her og den her spænde sammen sådan her samtidig. Og at man ligesom gerne vil have den her til at pege ind mod hullet, og den her til at pege ind mod hullet samtidig. Der er et lille trick til at gøre det her. Så hvis man, ligesom før, løsner de her to, og løsner den her også, og det er nu tricket kommer. Skal se, hvis jeg gør sådan her, og lægger den her ned mod bordet, sådan her. Kan I se det her nu? Så får jeg ligesom bordet til at holde den i den rigtige retning. Hvis jeg ikke gjorde det, prøv at se, hvis jeg løfter nu her op fra bordet, skal I prøve at se, hvad der sker med den. Så kommer den til at hænge nedad på grund af tyngdekraften. Og så er det svært både at få den her til at passe i, og den her til at passe i samtidig. Så tricket er, sæt den her ned mod bordet, spænd den fast på sådan her. Det er ligesom den ene. Så tager jeg den anden. Og kan I se, fordi tyngdekraften, den vil altid have den her til at pege nedad. Så den glider jo bare ned i toppen heroppe i toppen. Den her nede skal jeg bare sørge for, fordi den holder på bordet. Så glider de i samtidig. Bum. Spænder den ene. Spænder den anden. Og så har jeg samlet den. Det er den enkleste måde at gøre det på. Hvordan den sådan grundlæggende virker, det er jo herinde i, kan I se, der har jeg målene indvendigt på. Og når jeg skal justere på den, så skal jeg gøre det diagonalt. Det vil sige, at jeg skal løsne diagonalt. Enten dem her, eller dem her. Aldrig alle fire samtidig, fordi så rester det så løs. Så hvis jeg skal gøre den smallere den her vej på, så løsner jeg den her herover. I kan se den skrue herover. Løsner jeg den der lidt. Og den anden diagonal herover. Og nu kan jeg se, nu kan jeg glide de her, kan jeg glide skinnen sammen. Kan se? Så har jeg et mål herinde på, hvordan det kommer til at være i forhold til den afstand, jeg skal have inde i min fræseskabelon. Når jeg har sat den der, hvor jeg skal være, så spænder jeg den igen. Derpå.
og derpå. Det betyder nu, at når jeg kører den ene vej på, så kan jeg samle på den ene vej. Løsner jeg de andre to diagonaler, altså den her og den her, så kan jeg trykke den sammen på den her måde. Og på den måde kan jeg forme det firkantede hul herinde i midten, efter de mål, jeg gerne vil. Så, nu skal jeg vise, hvordan friskablonen virker. Jeg har samlet den her på, og jeg har fundet en 30 kopiring, og jeg har fundet et 10'er friskjern. Og, jeg ved hvad, vi bliver lige nødt til, der bliver nødt til at gå lidt skolelærer, lidt matematik i den, fordi det gør det nemmere for jer at forstå. Så lige et øjeblik. Så, hvis I forestiller jer, min kopiring, den er 30 mm. Det er den, jeg ligesom har lavet et tværsnit af her, hvis I kan se her. Det her, det er min kopiring på de 30 mm. Den, der kommer ned her, det er mit fræsjern på 10 mm. Det, som så er det vigtige, og det, som er regnestykket, det er at regne ud differencen fra, når jeg trækker jernet fra min kopiring, så vil jeg have 10 mm på begge sider. Og det er vigtigt for mig at bruge. Det er den difference, jeg skal være opmærksom på, fordi når jeg fræser med min kopiring langs med kanten hernede på, så skal jeg sørge for, at der er lagt differencen til. Det vil sige, at fræsjernet fræser 10 mm væk fra kanten. Og det skal jeg sætte ind på mit målebånd. Lad os nu forestille os, at jeg skulle lave en nedfræsning her i et emne, hvor det skulle være 80 gange 200 mm for eksempel. Så bliver jeg nødt til at lægge differencen til både på den ene side og på den anden side, fordi det skal jo ligesom, jernet kommer jo ikke tættere på end skablonen. Det vil sige, at herude i siden på min skablon, der var emnet 80, men jeg bliver nødt til at lægge 2 gange 10 mm, for det er de to differencer, der er på hver sin side. Ergo skulle jeg sætte den her skablon på 100 mm her, når jeg skulle ifræse et stykke på 80. Tilsvarende på den anden herop, hvis det var 200 mm, så skulle jeg også lægge de 20 mm, eller differencen til mellem fræsejern og kopiringen til, så den her skulle jeg sætte på 220. Det gør jeg så sådan her. Ligesom før, hvis jeg tager min, så løsner den her i den ene side. Og i den anden side, sætter den op, så sætter jeg den her på 100 mm herover og låser den. Tilsvarende i den anden side, 100 mm, og låser den. Så skal jeg over på den anden led. Det vil sige, nu her, der kan jeg så gøre sådan her, at jeg siger, nu løsner jeg den her, og løsner den her, kanalen, skubber den sammen til den er på 220, 220 her. Nu er den sat op, og det betyder, når jeg skal fræse med en 30 kopiring og 10'er jern, så vil det her stykke, jeg fræser ud i midten, være 80 gange 200. En anden måde at gøre det her på, det er, hvis man nu for eksempel skulle fræse den her ind. Nu siger jeg den her, for det er fordi, jeg ikke kender målet på den. Men jeg kan jo i virkeligheden gøre sådan her, og jeg kan spænde hele skablonen til, og det vil sige, at jeg kan jo starte med at gøre, skal se sådan her, den her og den her på diagonalen. Så spænder jeg den helt sammen hertil. Så kan I se, det mål, der så sidder her, nu står der 100 mm. Så ved jeg jo, at jeg skulle lægge differencen til på de 20 mm. Så uanset hvad der har stået her, om der har stået 98 eller 100 eller 112, eller hvad, så ved jeg, at jeg skal lægge de 20 mm til. Så nu forskyder jeg bare den her og lægger den på 120. Spænder den her fast. Tilsvarende herover. Eller holder den op på kanten og siger 20 mm til. Så har jeg jo præcis målet allerede her. På samme måde, så gør det på den anden måde. Så hvis jeg nu lægger den her op, kan I se her, hvis jeg lægger den på her, så hedder den 60 mm. Så ved jeg jo, at jeg skal køre den her hen til 80. Løsner jeg den på den her diagonal. Og den her diagonal. Og kører den sammen på 80. Der. Og der. Sådan her. Skal jeg se her. Det betyder nu, at det hul, der sidder her, der har jeg præcis 10 mm hele vejen rundt om. For det er den afstand, der var mellem kopiringen og jernet. Nu var det her jo et lille emne, der skulle fræses i. Lad os nu sige, at det her hul skulle være større. Så er det, at den her kommer i spil. Og det er fordi, hvis det bare er den her fræsning her, I kan se, jeg har min kopiring på, så kan fræseren køre hen over det hele. Der er ingen ligesom, risiko for, at den vipper ned i hullet. Men
Nu prøver vi lige at gøre hullet en lille smule større. 2 sekunder. Løsner jeg lige her i diagonalerne igen. Kører den ud sådan her. Sådan her. Og løsner vi dem her. Og den her. Og gør dem lidt større her. Sådan der. Nu skal det her. Hvis det hul, jeg skulle fræse, var så stort, eller det emne, jeg skulle fræse, var så stort. Når jeg så fræser med min fræser, der kører langs med kanten her rundt, så kan I godt se, hvis jeg har ligesom en risiko for, at den kommer til at vippe, fordi den bliver pludselig bredere end solen på min fræser. Så har vi den her. Og på den her, der står 24, 27, 30 og 40. Det passer med størrelsen på vores kopiring. Nu er det en 30, jeg er på. Derfor tager jeg det tal, der står 30. Du kan se, passer ned over her, kan I se. Og den kan jo bare køre rundt, sådan her. Så uanset hvor jeg er henne og fræser, så kører den mere rundt. Så, nu skal I se, hvordan den virker. Det vil sige, at hvis jeg gør sådan her, lægger den på her, så er den jo støtte, for den har samme højde som fræseskabelonen. Så når jeg kører rundt og fræser, så kører den bare mere rundt, uden at fræsen vælter. Det er snedigt. Når nu du skal til at fræse med den her, og din fræser, og du kører rundt i fræseskabelonen, så er det ikke lige meget, om du kører med uret eller mod uret. Fordi du kan lige så godt få fræseren til, altså fræserens rotation på jernet, til at arbejde i dit eget favør, så du arbejder mere præcist på din fræsning. Et lille fif til, hvordan du får det her til at virke, det er, hvis du tager din højre hånd frem og laver et L, måske ligesom jeg gør her, hvis man laver et L sådan her frem, og så tænker, at pegefingeren, det er retningen, man kører fræseren, så er tommelfingeren altid den retning, den selv gerne vil trykke. Hvad betyder det så hernede? Det betyder, at hvis jeg gør sådan her, nu har jeg mit frem foran mig her med højre hånd, så siger jeg, at den vej, det er den vej, jeg presser min fræser, så den vej, den selv kører. Så hvis jeg kører sådan her mod uret, så presser den sig selv ind mod midten. Hvis jeg nu kører den anden vej, så presser den sig selv ud mod skabelonen. Og det vil sige, at når jeg skulle fræse det her og fjerne emne først, så fræser jeg mod uret til at starte på og fjerner alt emnet. Når jeg så skulle have den præcise affræsning hele vejen rundt, så kører jeg med uret. For så presser kopiringen sig selv ud mod fræseskabelonen. Så, når vi nu skal til at fræse så, og prøve at fræse fat i et emne. Du skal altid være opmærksom på, at din fræseskabelon skal være spændt fast selvfølgelig. Og vi har ligesom 2 typer tvinger. Vi har en traditionel tvinge med gevind på, hvor man spænder fast. Og vi har en låsetvinge, der ligesom enhåndstvinge, der ligesom kører hen over hakker og låser sig fast. Vi anbefaler altid den her med hakkerne, altså enhåndssvingen. Og det gør vi, fordi uanset hvor hårdt man spænder, så vil tvinger med gevind, hvis der er mange vibrationer, altid på et eller andet tidspunkt spænde sig løs. Det kan godt være, det om 5 minutter, det kan også være, det om 5 dage. Men på et eller andet tidspunkt vil det ryste sig selv løs. Det skal man bare være opmærksom på, når man bruger en tvinge med gevind. De her tvinger med hak på, De kan ikke ryste sig hen over et hak. De vil altid være låst herpå. Derfor er de her bedre, når man fræser. Men du kan bruge begge dele. Og, skal du se her. Det, der er det gode ved det her, det er profilet på fræseskabelonen. Passer til svingerne. Så du kan altid spænde det fast på dine emner. Det er snedigt. Hvordan lægger man så sin fræseskabelon op? Lad os nu sige, at vi havde et emne herinde. Nu tegner jeg bare en streg, bare lige for at vise noget. Nu tegner jeg en streg, og jeg skulle lægge min fræseskabelon op efter den her streg. Så skal man jo sørge for, at den difference, man havde tidligere på de 10 mm, der skal skabelonen jo ligge 10 mm fra. Hele vejen ned, ellers ligger den jo ikke præcis efter det streg, man gerne vil fræse ud. Så, den nemmeste måde at gøre det her på, synes jeg, det er, hvis du har et emne, der er 10 mm. Nu har jeg en høvlet liste. Det betyder, at hvis jeg skulle lægge skabelonen op efter den streg, der er her, så vil jeg lægge min høvlet liste op af her, rykke den op til, så den passer efter stregen hele vejen, og så vil jeg spænde min skabelon fast. Det er den nemmeste måde at sætte sin skabelon op på, synes jeg. Det var sådan grundlæggende, hvordan fræseskabelonen virker med kopiring. Skal man fræse større emner, så kan man købe de her sider i parvis. Og dem har vi helt op til 2.000 mm, altså op til 2 meter i sidestykker. Så du kan udbygge den her fræseskabelon efter den størrelse, du gerne vil have. Lad os nu sige, at det var et større emne, det her, jeg skulle fræse ned i.
og at emnet blev så stort, så at I kan også se, når jeg kører her med fræseren og støttepukken her, så kan fræseren jo altid hvile af på skabelonen og på pukken samtidig, det vil sige, at den ikke kæntrede. Men lad os nu sige, at det hul her var så stort, at den pludselig får sluppet skabelonen og kun hviler af på pukken, og man godt vil have fræset det ud i midten. Så har vi sådan en her slede, som man ligesom kører ind i sin skabelon, spænder fast, og så er det sådan, så den passer også med en 30 kopi ring, og det betyder, at din fræser passer ned i her, og så kører man frem og tilbage ind i skabelonen, rykker den ned, kører frem og tilbage, rykker den ned, kører frem og tilbage ind, så du får fræst alt det ud i midten. Noget af det, som også følger med et fræseskabelonsæt, når man kører det som en færdig pakke, det er de her to, altså de her vinkler, der sidder her på, der sidder skruerne sidder løst ned i, og dem har jeg bare samlet og sat ned i selve beslagene. Det er beregnet til, at man ligesom kan lave anslag eller anhold mod en fræseskabelon. Så hvis man skal lave en gentagende parallel fræsning for eksempel, så kan man sætte dem her op, så man ligesom har støttepunkter på. Lad mig prøve at illustrere det. Nu tager jeg lige dem her væk. Hvis vi nu forestiller os, at det her var en vange på en trappe, altså hvis I forestiller jer, at det her er en trappe, og jeg skal have fræstet trin ind i en lille løbstrappe, for eksempel, så vil jeg jo have mange parallelle ens fræsninger. Måden man så gør det på, det er, nu har jeg sat fræskabelonen op, så hvis I forestiller jer, at det var et trin, der skulle fræses ind i. Så, ja, så vil jeg have haft trinene til at ligge så den her op ad vangen. Så tager jeg dem her. Okay, så løsner jeg lige, så skruerne går i. Jeg har sat den fast her i beslagene. Og så kan I se profilerne her på fræskablonen. Kan I se profilerne? Der kan jeg glide dem ind i. Det vil sige, den ene i det her tilfælde glider ind her. Den anden glider jeg ind i her. Så sidder den bare løst. Jeg lader den bare sidde løst på først. Så kan jeg tage den anden og sætte ind i den her profil også. Tilsvarende. Ind i den ene og ind i den anden. Det kan også godt være, hvis jeg nu havde skulle fræse noget, der var vinkelret på, så havde jeg måske taget nogle af de andre profilhuller. Det er ikke så vigtigt, altså hvad for nogen. Man tager de riller og huller, der passer sammen til den retning og den fræsning, man skal lave. Skal jeg sige, hvis jeg så havde den her, og havde spændt, sagt, nu ligger skabelonen, som den vil, så ville jeg have spændt den fast med mine tvinger, der passer ind i profilet, og spændt den fast. Nu går anslaget mod min, kan jeg se, overside herpå. Så det, jeg betyder, det er, nu kunne jeg fræse det her trin ud. Bum, kunne jeg rykke den, fræse det næste trin ud, rykke den, fræse det næste trin ud, rykke den, fræse ud, så vil alle fræsningerne blive parallelle i samme vinkel. Så på den her måde kan jeg ret hurtigt sætte det op, fræse det ud, og det var jo lige meget, om det havde været bjælkebeslag eller hvad det skulle have været. Noget, der er parallelt i samme retning, hjælper de her beslag til. Noget andet, man også kan bruge en fræskablon til, altså multifræskablonen, det er at lave cirkelslag, altså hele cirkler, eller buede overstykker, eller så videre. Og det er det, de her to ting er til, som også er med nede i pakken. Det man skal gøre, det er, at man skal, hvis I ser på her, så er der et, ligesom et stykke, hvor der er et målebånd hernede i bunden, og der er en skrue heroppe i toppen. Der, hvor man sætter den fast, så kan I se, der ligesom de her to riller, de passer ind i kanten på fræskablonen. Så nu sætter den her ind i her, ind i den ene side, kører fræskablonen sammen. Kan se, nu er den helt tæt hernede, den her. Så spænder den lige sammen hernede i den her side. Nu skal jeg ikke slå sådan en stor cirkelslag i forhold til det, jeg tegner. Så nu kører jeg lige op i den anden ende, presser de her to sammen, så jeg ved, den er der også op i den anden ende. Og så spænder jeg diagonalen. Nu er skabelonen ligesom sat op. I kan se, nu har jeg så spændt den helt fast sammen, og den kan glide her frem og tilbage. Godt nok er der lidt modstand på, men det er fordi, jeg spændte den hårdt fast. Så har man den anden del her. Og den skal køres ind. Nu skal jeg se, der skal man lige være en lille smule vågen her. Kan I se her? Hernede i bunden, der stod tallet. Heroppe er skruen. Det vil sige, at den her del skal køres ind i den her ende. På bagsiden. Det vil sige, at jeg gør sådan her. Kører den ind i her. Kører den helt i bunden. Og så spænder jeg skruen igen. Så er der ligesom sådan en kugleje. Kan I se den her? Jeg ved ikke, om I kan høre det. Den kan dreje rundt, men skruen sidder fast. Og den skal være helt nede, fordi så passer det med, at den her er i linje med center på ringen. Den har 8 mm i størrelse, altså diameter, så man skal bore et 8 mm hul. Det er det, jeg har gjort her i pladen. Så det, jeg gør nu, det er, at jeg kan stikke den her ned i hullet, hvis jeg kan ramme. Sådan der. Så sidder den nede i hullet.
Hvorfor er det vigtigt, at man sætter den hernede? Det er fordi, at hvis I forestiller jer center herfra og hertil, der vil jo være en radius allerede. Og det vil sige, at hvis I kigger her på målebåndet herpå, så står den på 37. Og det er fordi, radiusen herfra er 37 til at starte på. Så man kan ikke lave noget, der er mindre end 37 mm i radius. Men det betyder så også, at jeg kan ved hjælp af nullet på aluklodsen og skalaen her på min friskabon, kan jeg sætte radiusen på det cirkelslag, jeg gerne vil slå. Så, hvis I forestiller jer, at jeg godt vil have et cirkelslag på 100 mm, så rykker jeg den her hen, indtil nullet står ud for 100 mm. Når jeg gør det, så spænder jeg den her fast, skruen her på, og nu sidder aluklodsen fast. Det er måden, man sætter radiusen op på. Det betyder så, at når jeg sætter den her ned i hullet, så passer den her med en 30'er kopiring. Og det vil sige, at når jeg sætter den her ned i her, altså nu skal I forestille, at der står en fræs ovenpå, ikke? Sætter den her ned i her, så kan jeg slå et cirkelslag med en radius på 100 mm. Så enkelt virker det her cirkelslag. Så forhåbentlig gav det her et indblik i, hvad man kan med vores fræskablon, og hvilke muligheder, der ligger i det. Så det med, om du skal kopifræse, om du skal fræse parallelfræsning flere gange, så du kan sætte anslag på, om du skal lave cirkelfræsning osv. Så det med, at du enkelt og hurtigt kan sætte den op, og du kan sætte den præcist op, så du ikke spilder tiden på at lave fræskabloner, men du faktisk kan bare fræse det, du skal. Det er deri, alle mulighederne ligger.